Skal du vaske fingre? Luk. Luk. Er den lukket? Ja. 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 Min mor, hun er så charmerende, når hun synes, der kommer noget op i næsen. Næs. Ja, i næsen. Øjne. Og i hånden. Ja, øjne. I hånden. Hvad laver du? Lukker du den? Hvad er det, du står med? Ægge. Sæbe. Sæbe.